chancen her. Ikke offside åbenbart mod Bolaños. Så kommer måske udligningen. Godt reddet af Tørnes. Bolaños igen. Og reddet der. Der med Døj! Øj! Der var vist lige en mand, der havde sat sig for. Og lige leverer sin egen personlige hævn der. Banker den ind. Og der tror jeg slaget er tabt for Brøndby. Meget, meget elegant.
men scorer i stedet sit 12. mål. Og nummer 5 i slutspillet, FC København foran med 1-0. Christian Løntrup og Diego Thur. Ui, en perle af Diego Thur. Op i det lange hjørne, Mogens Krogh ser den ganske enkelt for sent. De kommer for sent ud og får blokeret i forsvaret. Og den sidste aflevering er så op mod Peter Møller. Så går Hansen op. Michael Johansen tager over, og så er det, der skal rykkes fra Michael Johansen, og han forsøger at løfte den op, og det er en uhyggelig træk af Michael Johansen. Der er spillet 18 minutter, og FC foran med 1-0, det er helt vanvittigt, det han laver. Han går selv, og han bliver ved med at gå selv, og skulle faktisk have spillet bolden. Det er fremragende afsluttet af Zuma. Det der lille barne tæmning. Og ind over sig. Fernandes finder Thorninger. Zuma rykker ind i feltet i stedet for blødbolden her foran den. Og Arne Fort! Super. Fanger jo alle flot det der. Det er en af de helt store oplevelser. Og hvis det er målet, som FCK bliver danske mester på, så tager jeg hatten af og siger tillykke. Det der er verdensklasse. Så højt niveau er det sjældent at se i Danmark. Så atletisk. Så tror den igen og igen og igen og igen. Prøv en gang at se der. Rysttæmning. Saksespark. Total balance. Han dopper den ind over i det lange hjørne. Og Mogens Krogh. Ja, selv han må vel egentlig tage hatten af for den der. Det er fremragende. Det vil alle alle fodboldspillere vil tage hatten af for det her. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.